Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Jeg sidder lige og arbejder med et utroligt flot strikketøj her, og det er flerfarvet halvpatent, eller også det, der hedder fin brioche. Og jeg vil lige vise jer, hvordan man gør, for det ser faktisk ret avanceret ud, men som altid, så er det jo faktisk mere enkelt, end man tror. Så nu skal jeg vise jer, hvordan man gør med to forskellige farver. Det bliver især flot, når man bruger to store kontraster. Her er det sådan noget hand-dyed garn, og vi altså har stor forskel på lys og mørk, og så er det, man får en flot dybdeeffekt i halvpatenten. Og man strikker hele tiden med én tråd ad gangen. Man har altså ikke to tråde på fingeren. Og i denne her omgang, og det er det, man starter med, når man har slået op, der tager man et omslag, og så løfter man vrang løs af. Og så laver man en vrang. Og igen et omslag og vrang løs af. Og en vrang. Når man tager en vrang løs af, så er det, at man stikker pinden ind denne her vej igennem masken. Hvis det var ret løs af, skulle jeg have været denne her vej. Men her er det altså vigtigt, det er vrang løs af. Så et omslag, vrang løs af og en vrang. Og sådan kører vi hele omgangen rundt her. Og det er jo altid spændende med det her flerfarvet garn, at man får hele tiden nye nuancer undervejs. Og nu kommer jeg hen til min start her. Sådan her. Så er jeg ved min omgangsbegyndelse. Så nu skal jeg skifte til den anden farve. Jeg sætter lige min markering over og fanger den anden tråd. Og den her omgang er så simpelthen rib, hvor jeg nu skal strikke en vrang, og så omslaget og den løse maske strikker jeg ret sammen. Og en vrang, og omslaget og den løse maske ret sammen. Og det er så nu med den lyse farve, jeg kører i rib. Og de to fra før strikkes ret sammen. På den måde får vi altså den her dybde i strikketøjet, hvor vi har den mørke farve i bunden, og vi har den klare farve til at ligge som de dominerende retmasker. Og det skal man jo beslutte sig for, om man vil have et lyst eller et mørkt udtryk. For det er det, der gør forskellen på første og anden pind. Så det er bare at køre der ud af her med en vrang og en ret, hvor det er den løse maske og omslaget, jeg strikker sammen. Her strikker jeg på Pryms ergonom. Her strikker jeg på Pryms ergonomiske rundpinde, dem med den lille bulkspids, og de fanger bare garnet rigtig godt, når jeg skal strikke de her to masker sammen. Det her projekt og måden, vi strikker på her, det er lagt op på, at det er på rundpind. Så prøv af med nogle af dine garnrester, store kontraster i farverne, og så er det bare at lave som her, det bliver til et superflot halsrør.